Vor Frue Kirke i København er stedet, hvor 4 danske konger er blevet kronet, og hvor royale vielser har fundet sted. Men få kirker har været hjemsøgt af så mange ulykker og genopbygninger som Vor Frue. Om den allertidligste kirke vides ikke meget andet, end at biskop Absalon tilså byggeriet, og at kirken, som Absalon refererede til som Den Hellige Marias Kirke, stod færdig omkring år 1200. Ikke et halvt århundrede skulle gå, før Vor Frue Kirke oplevede den første katastrofe under krigen mellem kong Erik Plovpenning og hans bror Abel. Under Abels ledelse angreb lübeckerne den danske hovedstad og stak Vor Frue Kirke i brand. Ødelæggelsen blev fuldendt 10 år senere under kong Christoffers fejde med biskopperne, da fyrst Jarimar fra Rügen angreb København og lagde byen i grus. Det berettes, at kirken indtil år 1316 var brændt ned yderligere 3 gange. Ved genopbygningen af kirken i 1316 måtte den gamle romanske arkitektur vige for den nye gotiske stil. Den fik de dimensioner, den stadig har i dag, og fundamentet til de 5 kapeller omkring apsis kan stadig ses i kælderen under korrundingen. I 1386 ramtes kirken af endnu en brand, som ødelagde de 4 klokker. 100 år senere kunne kong Hans fortælle, at et tårn nylig var blevet opført til Vor Frue Kirke. I 1514 blev et spir sat på tårnet. 114 alen højt, med 4 sidespir, hver 8 alen lange. Ved opførelsen af dette spir kom bygningsmesteren op at toppes med sin svend, som mente, at han var fuldt ud lige så dygtig som mester. Da knappen skulle lægges på spiret, beordrede mester en bjælke lagt ud og fastgjort. Mesteren gik ud til bjælkens yderste ende, huggede en øre fast og udfordrede svenden til at hente øren tilbage. Svenden gik ufortrødent ud på bjælken, men blev svimmel og faldt i døden. Knappen, som skulle fastgøres, blæste kort efter ned i en storm. Og selve spiret fulgte efter nogle måneder senere i endnu en storm. 3. juledag 1530 ramtes kirken af en anden slags storm. Reformisternes billedstorm, hvor 40 altre i kirken blev tilintetgjort af glødende protestanter. 20 år senere blev kirken sat i stand med nye spir, som 23 år efter beskadigedes af tordenstorm. Og yderligere 12 år senere forårsagede nok en storm flere skader på kirken. På Sankt Hans aften året efter optrådte en schweizisk linedanser med mageløse kunster på en line udspændt fra Vor Frue Kirkes spir over Gammeltorv til Rådhuset, uden at falde ned. Men spiret på tårnet var alle dage til fare for københavnerne, og i 1606 blev det taget ned, men genopsat 3 år senere i en mere forsvarlig stand. Der gik dog kun 18 år, før det nye spir alligevel blæste ned under en orkan. Og denne gang tog spiret kirkevælvet med i faldet, hvorefter man måtte holde gudstjeneste under åben himmel i et helt år. I 1629 genopførtes spiret nok en gang. 100 alen højt, sammen med 4 små spir, der snart begyndte at falde ned. Så de blev fjernet. Pudsigt nok skete der ingen skade med tårnet under den svenske belejring i 1659. Tårnet led ingen overlast af at blive truffet af et par kanonkugler, som man senere forgyldte, og spiret fra 1629 fik lov at eksistere til 1728, hvor det gik til under den værste brand i Københavns historie. Skaderne var så store, at kirken måtte erstattes af en ny. J.F. Ramus og J.C. Kriger tegnede kirken, mens Laurits de Thura forestod opførelsen af det nye vesttårn. Men allerede inden grundstenen var lagt, faldt over en fjerdedel af det genopførte tårn ned og dræbte adskillige familier, der sad omkring kirken med deres madkurve. Kort tid før byggeriets færdiggørelse styrtede tårnet igen og rev 2 hvælvinger med sig. I 1738 var kirken klar til gudstjeneste, og 7 år senere stod det nye spir færdigt, tegnet af Vincent Lerche. Tårn og spir var tilsammen 120 meter højt
og kunne ses helt i Roskilde. Christian den 6. skænkede dyrebare klokker til tårnet, og 4 vægtere var bestandig på udkig i tårnet for at holde øje med ildebrande rundt om i byen. Og så oprandt 1807, hvor englænderne bombede København under Napoleonskrigene. En brandraket ramte kirketårnet, og hele bygningen brændte ned, kun 69 år efter opførelsen. C.F. Hansen blev valgt som arkitekt på den nuværende kirke i klassicistisk stil, og kirken kunne indvies i 1829. Nye klokker blev opsat, men efter en del af hovedgesimsen faldt ned på grund af rystelser i det tidlige forår 1887, ophørte man med at ringe med den store klokke. Brygger og kunstsamler Carl Jacobsen tilbød i 1908 at skænke Frue Kirke et nyt spir. Men gaven blev afslået efter megen diskussion, både i Kultusministeriet og blandt arkitekter. Så den dag i dag står tårnet vedholdende og standhaftigt uden spir.